Halløj, og velkommen til noget julehygge i Fortnite med Xiaomi og Versinger. Vi startede med at spille noget Doom med Xiaomi, og så joinede Versinger til noget trio lidt senere. Og det var ikke fordi vi sådan... Ja, jeg spillede okay, men jeg chokede også en del. Vi fik en win, og så vi kunne få nogle flere, hvis jeg bare lige kom sammen til at sætte launchpad i side, men jeg var bange for at blive laser, så jeg gjorde det ikke, og det var min fejl. Men ja, det er hvad der sker. Vi hyggede os alligevel, så det var meget godt. Xiaomi han hyggede faktisk rigtig meget. Han plejer ikke for så mange kills, og det han fik en del i dag, og han var godt tilfreds, så det er altid lækkert. Han er hyggelig at spille med. Og simpelthen ikke den bedste spiller. Sorry, som du ser med. Men du har en god dag. Men inden vi går i gang, vi skal lige have åbnet en gave. Jeg har åbnet lidt off-cam, fordi jeg ikke har spillet hver dag. Eller ikke optaget hver dag. Jeg har fået et wrap, som man kan se der. Jeg har fået en pickaxe, som man kan se der. Den der. Og så har jeg fået en emote, hvor han strikker en trøje, som jeg ikke lige kan se nogen steder. Vi tager... den er begyndt at smelte, den her. Okay, så man kan snart få den der. Vi tager den der. Open. Giv mig noget godt. Ingen loading screen. Altså, så lige for helvede en loading screen. Nå, jamen mange tak. Det er ham selv. Okay. Han giver simpelthen et spray ham selv til mig. Ja nok. Ja, ja. Men det var det. Ja. Men ja, lad os bare komme i gang. Ved du, hvad hende også kan? Hun kan sikkert... ja, præcis. yep. Og jeg har lortet våben, det er ikke godt. Ja, yeah, den har fået en SMG og en shotgun til mig. Jeg har fået en AR, der ikke går. Ja, det var ikke fedt. Nu gemmer sig græsset der. Xiaomi on fire. Jeg ved ikke, jeg kan helt ikke finde ud af, hvor. Der er en derinde, tror jeg. Åh, hvor vildt det skulle fra! Hvad er der sker? Der er altså rigtig mange mennesker. Hvor er der shotgun sådan der? Ja, det var ham. Det var også ham, der fik shotgun sådan der. Jeg går for det, du rammer fire mand én gang, og de alle sammen dør. Milo, der er shotgun ind! Ej, den der A, den er så dårlig. Han døde han! Ses bag! Wait, er det en... Det er en AI, der lige flikkede ham. Var det det? Ja, jeg kan se, hvor han bevæger sig på. Altså, nogle gange så laver han sådan en mærkelig flik. Sådan. Jo. Det er, fordi det er en AI. Ses bag! Der er Spider-Man. Skal vi lige... Ej, Spider-Man, kunne du tænke dig en burger? Eller en kop te? Eller kakao er det vel nærmere. Thank you. Nej, det gider han ikke. Det er der hun igen. Se. Det er samme... Så er hende, der lige flækkede før. Så lige stille og heal eller sådan noget. Gider han ikke. Det vil han gerne. Det er så midt kæt med i hvert fald. Hvor er det julemanden? Det er julemanden, tror jeg. Er det ikke? Julemanden? Ja, ja, jeg tror det er julemanden, der siger ho ho. Ja, ja, han kommer her. Kom herover, Xiaomi. Vi kan se, om du har været artig. Er det som Raptor Claws i Ark? Yep. Han gav mig pure mynte. Giv mig lige en gave. Giv mig en gave. Kast en gave. Han kaster mig en gave. Hvad har jeg fået? Masser healing. Han kaster også dig en gave, Xiaomi. What? Nå, vi har ingen værd. Ja, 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 ja. Wait, så sætter han bare tur på. Ja, de er ikke nemmere. Ups. Jeg flickshotte lige en kylling med min fod. Oh, nice. Bare løb. Bare løb. Bare løb. Jeg skal nok først have hans ting. Det der har du dræbt mig før. Seas mate. Jeg healer så lige her. Ja, jeg er... Stikker bare af. Han er laser. Han er død. Sådan, jeg ikke kan få nogle af de her ting her. Ja, der er flere mennesker i zonen. Der er to hold mere i zonen. Og det er dig. Det er mig, ja. Han laser, han er nok. Han cracker den ene. Han er højere. Han er højere meget low. Den er lukket. Nice. Bare blive ved med det. Så får han ikke på luftet at blæse. Jeg prøver at høste. Han er ramt to gange, ved ham, der er nok. Laser en.
Og en crown, den skal jeg have. Jeg kommer lige igen, Shumi. I orden. Han er crack, han død. Okay, den er voldsom, den her. Så er der en tilbage. Jeg tror, det er ham markeren, det er ham, der var du før. Og den er ikke ramt her nogensinde. Jeg lover for, at han flyger til. Har du... Hvad kan du flygge så meget, Ben? Jeg er ude her. Hvad var det? Hvor mange match har du? Ja, det er match. Han er crack, ham. Jamen, det er ham. Mener. Han har brugt så mange efter ham. Han bør, han er stadig her. Hvor er han nu? Kæft, han byggede meget, mand. Han ville bare ikke dø. Jeg forstod ikke meningen med det, fordi han skød aldrig nogensinde igen. Han byggede bare... Det er hvor meget jeg kan bygge. Ja. Nice. Den bøkker flipper. Jeg ramte ham her 3 gange på 22. Det er fedt. 25. Jamen altså, hvorfor er det her en shotgun? Gør ingenting. Hvor mange mats har han? Har ham? Han? Nej. Hold den af. Ej, den er lang. Vi lå langs med den her. Det går snart til at tage. Det er sådan... Kæft, hvorfor er det her en shotgun? Holy shit. Han har noget, der er endnu mere mig. Crack. Meget low food. Altså, ja. Jeg ramte 6 gange med en shotgun, tror jeg. Alle skuddene skadede lige så meget, som hvis jeg bare ramte 1 gang med en AR. What the fuck? Ja, men shotgun er lort. Åh, galt den for musik. Ja, du har sikkert sådan noget rigtig musik, har du ikke? Nej. Og har du også det der sådan noget suspensions musik? Ja. Har aldrig hørt før. Ja. Okay. Hvor er det? Åh, han er bag dig. Lækker, ja, det er min. Lækker min. Prøv at høre, fanden har jeg. Hvor er det hans ved? Okay, jeg fatter ingenting af, hvad der skete der. Der er refunderet 525 kroner til din konto. På Cinemax. Men hvad er den? Fordi jeg kunne komme i biografen. Nå! Jeg kan ikke gerne til Spider-Man. Ja, det er ofte. Og en krone! Nice. Barbie girl fan. I'm a Barbie girl. In the Barbie world. Er det, der larmer sådan? Var det kronen? Og der er en mere. Okay. Placed en. Nok en. Nice. Kommer flere nu? Hvorfor? Oh my god. Jamen altså, hvorfor er det bare third part helvede, det her? Jeg kan ikke lade mere. Prøv lige at bare tage fighten og vinder den nærmest. Altså, hvad fanden? Får jeg ikke flere skud? Du må ikke bare edit noget, jeg kunne ingenting. Der er også en under dig bag dig. Ja, yeah, I know. Dernede. Der. Og to der. Ja, og selvfølgelig rammer han bare der. Det er 3 Spider-Man, altså hvad fanden sker der? Jeg ved heller ikke. Nok en. Første en. Ja, det var et godt skud. Men der er så stadig nogle flere nu, jo. Altså, jeg har aldrig set så mange mennesker herovre. Det er rigtig, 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 holy shit, der er mange. Ved du, vi lærer lige hernede. Holy shit. Hvad fanden sker der herinde? Bare andet paradis. Hvad? De må komme herind. What the fuck? Det er Fondok? Ja, det er Fondoks egen hytte. Men hvad er det der, når det er en frø? I er også pisse farlige. Bare rolig, jeg har den, Shumi. Kan lige have kortet. Ja, der gad den så ikke sætte den væk. Fedt. Der er virkelig mange af dem. Det er helt vildt. Vi har været artige, Shumi. Ja, jeg er en artig dreng. Mhm. Det er min mor altid. Ja, det sagde min mor aldrig. Men... What? Mor hader dig. Yep. Jeg fik også en kugle en, som du gør. Fandt sejlede.
Han bakker ind til mig. Hvor sød at lade være, mate. Okay, yep, super. Jeg er 50-50 inde på en båd, det går rigtig galt. Jeg er med dig, men jeg ikke, lander ikke decideret direkte på båden, jeg lader vandet lidt udenfor. Ja. For en sniper. Du hader fandme at se, at han har fået en shotgun. Det er lidt træls. Ej, jeg tror ikke, det går hurtigt, det der, Tommy. Desværre. Jo, åben, bag, åben. Kæft, det er så langsomt. Og der er nogen over os. Der er ikke match. Der er nogen ved os, bare lige. Hvad er ham der? Han er ved at heal. Han står lige her. Ja. Lige der. Han er ved at berestet sin mate. Jamen, jeg prøver lige at heal lidt. Han står sig selv og står selv og healer. Altså. De der kroner væk, to. Oh, perfekt. Det var hardt, at hun landede på båden. Okay. Han er 1 HP, Spider-Man. Han er knocked. Han får tænder Twitcher. Asabu. Okay, altså hvorfor er det, at... Og han har ikke engang taget en dårlig AR, men han rammer bare som base. Altså, han rammer 94, han er cracked. Han rammer 32. Oh my god. Jeg skulle da have reageret på den her trailer-intro. Åh, oh, nej. Nej, nu... Hvad er det, MC, vi får tæsk af? Ej, du er ikke hende, der læser, hun ramte det sidste skud for mig, tror jeg. Det er faktisk meget tilfredsstillende, det her. Det kan godt være, at jeg kunne køre bad only nu. Det her, det synes jeg... Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Det er, hvad jeg har brug for i min hverdag. Det er bare, skal bare skifte den ham derude på kønne, så bliver det endnu bedre. Lille noob. Ja, det skal bare rulle ind, for den er virkelig midt. Der er lidt mange mennesker. Kønne og søn. Jeg lander lige heroppe i den her bygning her. Kønne og søn er ude for sjov igen. Leger og leger. Riner højt, der er der sker. Hvad der sker? Jeg ved ikke, hvad er lidt soft, to over vand. Og så et eller andet, så jeg kan ikke huske mere. Da. Og vi ja. Vi er venner. Vi er sammen. Altid holder sammen. Amen. Remix. Rigtig venner. Bare brødder hinanden. Hader hinanden. Stærkt. 50 hvid på en. Læg en hvid. Læg en hvid. Farver. Så prøver du bare at kalde anti-racist for, at jeg er farveblænd, og så har de farver. Yep. Jeg har en legendary, den der MK-ting. Igen? Ja. En K7? Ja, jeg finder ham hele tiden. Hvad det tror jeg kommer? Han er ved mig! Jeg ser ham! Ikke giv ham den. Hvordan? Nej, hvor en heldig! Ej, så hun fik ham. Der er flere. Ja, der kommer to mere. Så er der værsinger. Ja, jeg vil se. Lige ude og... Den bedste teammate. Kæft, han altså var... Uff. Lige... Det var måske ikke lige så optimalt, sorry. Kæft, den der, så vi bliver... Nej, okay. Du kunne, okay. Også, du kunne også bruge den der midmiss først, når du havde fået skjold for. Okay. Men han kunne ikke gemme den. Nej, det kunne han heller ikke. Nej. Først er han 2.000 meter væk, og så... ja. Kæft, en team spiller. Yep. En sliptok. Nej, show me! Nej, det er toxic, det der. Blød med ind i geven. Nej, så er det lort. Hvad skulle den gøre for den? Bare rolig, show. Hun gør for den. Yes. Ej, show me igen den der. Show me igen. Gennem. Der er en sliptok hernede. Og nu var værsting ikke en teamspiller. Så er vi heller ikke en teamspiller. Hvor? Okay, show me! Jeg troede, vi var et team her. Hvad skal der basically der? Der er en kit dernede, kom. Det er meget bedre loot, det må godt gå. Ja, kæft, det er godt loot. Holy shit. Han er meta cracked. Oh no. Meta derovre. Nice. Meta cracked, ja. Prøv at snipe mig, jeg har ramt ham på 20. Okay, jeg klarer match. Fem uheldig.
Var der flere mats? Eller hvad? Oh, han døde med. Vi skal tage ind af, ikke boys? Ja, det skal vi. Men vi skal komme ind og stå med en boks her. Ja. Kæft, det går hurtigt. Ja, hvad så? Shumis hurtigste boks. Prøv lige at trykke escape alle sammen. Eller tab. Hvor I nu vil åbne ting med menuen. Jeg synes bare, I skal få jer limbs, at han er en kæmpe gamer. Han er en carry. Oh. Kommer der en med det. Åh, det er tre solos. Okay. Ja, der er nu. Oh, fucking hell. Det føles så godt, det her. Hvordan kommer du ud? Det tager jeg til den side. Nu skal jeg lige have noget liv først. Der er en væg der. Det er kalkuleret det hele. Lige står og smiler sådan, mens du tager lidt spray ind til siden, ikke? Jo. Mm, der er en lille smule creme. Det er bare, at jeg er to mod hinanden nu. Jo. Alt fems. He cracked. Oh, det var ikke så mange skud. Du skulle reload. Ja. Det hele. Så havde jeg bare havde gjort. Åbenbart ikke. Jo. Oh. Sådan, fik ham i luften. Don't fall damage. Nope. Oh fuck. Nej, så havde han også loftet. Ja. Jamen, det er han bygget med sten. What? Han skal nok det kan han er toxic type. Vi skal simpelthen finde julemanden igen. Ja. Det var for værre, at han sikkert en lortegave. Og han ikke har været særlig artig. Åh, han er der. Han har ikke noget mat. Men Mads, der er en, der er meget low der. Meget low. Han nok. Åh, oh, lad mig lige få en sådan en launcher. Og lad mig få sådan en nice bomb der. Så er det der, vi skal have ham der ikke-teamspilleren op. Skal vi det? Ja, skal vi nok heller. Kønne, vil du høre, hvad Rarity jeg har min? Ikke guld igen, vel? Jo. Hvorfor? Altså, det er hver gang. Har du nokket, så gik han og tog. What? Toxic behavior. Giv mig lige en god af jer. Nej, det er på altid den dårlige. Santa, if you're ready there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Like your mom. Blev hun forelsket i jul? Men jeg kan ikke lige huske, hvordan det... Hvad fanden er det? Hun synger vel om en dreng, gør hun ikke? Jeg vil sige, det er lige news. Prøv lige se det her, Gunny. Har du set, som man glider sådan, eller slider den her? Nå ja, ja, ja. I got you. Hvorfor du skal bare ramme jo. Tjomme, det var dig, der er dårlig i dag. Det er ikke min skyld. Det kan du godt se. Reglerne er til skruder for min elevator. Ikke elevator, min radiator. Åh oh, nej, der er skruder for min elevator. Nu kører den meget hurtigt. Oh shit. Jeg er ikke det tit. Krav. Og lige blev vi vibet her. Hvorfor er det altid den der? You are by yourself. If you are who you say you are, a superstar. Jeg kan ikke bare blive sådan en synge session der. Fortnite the musical. Jeg er lige så stille på vej. Og du summe kan se. Det er det også. Wait, jeg har en challenge til at fly. Okay, perfekt. Lyst det engang. Skynd her også mig. Mig og min ven. Men kan du ikke lige sige stille? Ja, han nu. Nej, det kan den ikke. Oh, her. Jeg skal over til jer. Nå, den ikke. Væk med en ord her. Det gør jeg ikke. Har det ikke over. Og din ord. Det, det er en trost, der er stadig en eller andet sted. Nu er det bare nok ham der. Lad os bare komme væk. Hvorfor? Ja, det er trist. Selvfølgelig kommer der et hold her. Det er klar. Og der er en zone. Ah, fuck ja. Jeg så ikke, der var en zone også. Ja, rip. Får sådan en... MK7 i gul igen, så der er så langt galt. Men tæt på. I lille? Yep. Stadigvæk. Altså, jeg får den der lort af hver gang, altså.
Værsgo, du må godt få. Men altså... Du skal lade mig åbne det. Ja, yeah, jeg kan godt se det. Det kunne faktisk være klangnavn. Yoink Kings. Yoink Kings. Det er Shumu i hvert fald. Pas rigtig godt ind. Åh, julemanden! Julemanden! Åh, julemanden. Han er her over mig. Åh, julemanden. Ej, julemanden! Hej! Jeg har været rigtig artig, julemand. Giv mig lige noget rigtig godt. Giv mig lige nogle AR-skud, julemand. Noget rigtig godt. Jeg har kun 28. Rigtig godt. Lordy og nice. Hvorfor? Hver gang! Kan du gætte, hvad jeg fik, Shumi? Du tog min gave, jeg tænker. Betil. Så tager jeg en af jeres gaver her, fordi min gave er en lort. Jamen, min der låste en MK-ting igen. Ja, yeah, jeg fik den dårlige igen. Mange lort skal jeg tage? Kan jeg lige kigge efter? Ikke mere der. Der mange af jer skud har vi? Jeg har 65. For helvede, Shumi! Er nogen, der kan splashe? Jeg har et lort før. Var det nu guld? Jamen altså... Jeg har jeg har 96 af jer skud. Her. Er Shumi dig, der vil lave tunnel her, eller det er værsinger? Nej. Holy shit. Pro Screamer. Jeg kan godt lige skal lukke vinduet der. Bare lige. Nej, vi har store sigtet af vinduet. Jeg lukker vinduet. Lav lige den der. Der er det lidt sikkert. Wait. Ej, Shumi. Jeg gjorde ikke noget. Du fik ham i stormen. Det er perfekt. Jeg sætter launch her. Det er noget. Åh. Det er fandme uheldigt. Jeg satte den nede. Og så er der nogen, der kan tage den cone over mig. Det er rigtig uheldigt. Ja, det gør vi. Men vi skulle have sat den launchpad så meget tidligere. Men jeg satte den, og så er der nogen, der cone ned. Nej, jamen det er stadig. Det er sådan, hvis det er meget tidligere, siger, kan vi få den launchpad? Og så er det bare sådan. Oh. Jamen, jeg kunne ikke kunne sætte den nogen steder, fordi de stod og kiggede på os begge to. Ej, det var nok. Stadig, man. Du skal bare slet ikke. Det var nok. Det er selvfølgelig heldigt, at den går hen til dem, men at vi har den launchpad i så lang tid. True. Ja, sådan noget før. Men det er fordi, de stod ovenpå. Ja, det var ikke lasers. Jeg vil ikke sætte den, når vi kunne være sammen. Fordi altså, hvis de skudte den ud en gang, så var vi fucked. Så havde vi ikke andet. Det er ikke fjender, mate. De sidder to på den der. Wait, what? Det er ikke fjender. Nå. Oh. Wait, jeg hører den bare. Eller hvad er det? Bare nogen. Var det nogen af julemandens rensdyr, der kom kørende, eller hvad? Ja. Betyder det, at julemanden kommer? Nej, ikke nødvendigvis. Jeg tror også, det er sådan, der bare kører rundt. Men så kan det godt være, at julemanden han bliver sur, hvis han kører. Det kan godt, vi ikke får nogle gode gaver. Men det har jeg selv ikke fået alligevel, så. Ja, prøv at høre. Jeg skød dem så hurtigt, det kan de ikke nå at sige. Nej, true. Hvad tænker jeg? Her, til den her. Tak. Hvis de giver mig nogle match. Ja, nej, der er ingen match sammen her. Så tager det forkerte på. Jeg finisher her. Ja, yeah, men jeg skal lige se, jeg skal komme med sammen. Jeg siger det bare. Ja. Det er så smut, boys. Åh. Okay. Hej, hej. Jeg har lige reddet os. Så bliver det bare lige en 2v3, det kan vi også godt være sådan. Vi kan næsten flyve derhen. Og der er en guldkrav. Det er den gode den gang. Let's go. Det er første gang, at det fik Shumi gået, så jeg får hans lock. 8. Ja, det kan jeg. Det er de her steder, ikke? Jamen, jeg troede, du var på en helt anden. Nå, nej. Så jeg kan få det der med. Kan jeg godt nå det? Negativt. Ja, yep. Ja, det er lidt stramt. Ja, det er lidt stramt. Bare 2-3 sider med hver deres SMG. Det der kan man sgu ikke gøre så meget.